Vild med Dans ferieuger er dansekurser, som foregår hernede på Club La Santa, hvor man lærer at danse under sydens sol. Uanset om man har en partner eller ej, så kan man få et intens dansekursusforløb. Og også uanset niveau. Vi har helt nybegyndere med, der flyver hjem og nærmest er klar til Vild med Dans. Og vi har folk, der har danset i rigtig mange år, som bare gerne vil have teknikken finpudset. Club La Santa er det perfekte sted at lave de her Vild med Dans ferieuger, fordi vi har store, dejlige dansearealer, som foregår udendørs, og nu har vi også en indendørs dansesal, så vi kan bruge begge dele. Og så det, at vi også kan kombinere det med alt muligt andet træning. Vi når lige at tage en morgenløbetur, vi når lige at svømme lidt sidst på dagen også, og midt på dagen så danser vi bare. Det er fantastisk. Ja, det er verdens bedste sted at undervise. Dansen er jo om noget, der gør os glade. God musik, god stemning, det at man er sammen om noget, det er en social aktivitet, der bare gør, at man bliver glad. Byd livet og hinanden op til dans. Vi er klar til at tage imod jer hernede under sydens sol på Club La Santa.